Nå, chat, skal vi lige, skal vi lige en gang? Skal vi lige lave nogle stemninger her til simmerprisen? Fordi jeg havde egentlig stemt, men så havde jeg ikke alligevel, fordi at, jeg, jeg kunne godt se, at jeg anede ikke, hvad jeg snakke om. Også fordi, det, det, er også, det, det, er godt lige at blive reminded en gang. Jeg kan godt mærke, at jeg kan ikke lave den alene. Jeg er nødt til at lave den sammen med jer. Fordi hvis jeg laver den alene, så er der alt for meget, jeg overser. Det er lidt det, der problem med det her. Det er, at man, du ved, man, det er jo over et år, man skal sidde og tænke tilbage på, ikke? Så man kan godt overse noget. Viral hit, John, Øh, Jon. John, hvorfor siger John Jon? Rover incident. Det er ikke gang løgn, det er en Jon. Jeg, øh, apropos Jon Rover. Øh, jeg var fucking tæskstiv på Roskilde. Sammen med Jon. Det var fandme varmt, mand. Vi skulle høre, Øh, Kundo. Der var alt for mange mennesker. Så det valgte vi at sige, det skulle vi ikke. Nå, årets viral hit. Øh, jeg vil jo faktisk umiddelbart sige, at Jon Rover er jo overhovedet ikke et dumt bud. Hvis man lige skal tænke over det. Fordi det er jo et incident, der har formået at skabe omtale skabe hype og skabe sjov. Det er jo faktisk det, jeg vil definere som et viralt hit. At, altså, det, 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 er, ikke engang, det er ikke engang et dumt take. Det vil jeg godt lige have lov til at sige. Fordi du ved, et viralt hit, det er jo ligesom øh, ikke med mælk. Det var én en video, en musikvideo, som bare fik fucking mange øh, visninger, ikke? Det samme med Rover-incidentet. Altså, alle ved, hvad det er. Og alle har snakket om, du ved, sådan, Og det, det er et hit. Fordi du kan, altså, jeg, jeg vil gerne nominere Broliver og så øh, fra øh, Børkop. Sahara. Det er egentlig det, jeg sådan oprigtigt vil nominere. Men, men det vil jeg jo ikke definere som et viralt hit, fordi der er jo ikke en af de videoer, som er sådan gået super viralt Men du ved, alle snakker jo om det der Rover Incident. Så, så det kommer jo an på, du ved, hvor, hvor meget man ligesom kom, eller sådan komprimerer det ned til. Skal det være én ting, eller må det godt være sådan en større ting -agtig? Fordi det er ligesom, jeg tror også årets viralt hit sidste år, der var Kasper Drømme øh, øh, lad os se hvad der kan, det var også nomineret. Det synes jeg heller ikke er et viralt hit. Fordi det er jo en, det er jo, det en, en kan man sige... Det er, jo en, det er jo en tendens, det er jo, det er jo et større fænomen, det er jo ikke, det er jo, ikke som sådan et viralt hit, du ved. Jeg ser viralt hit som sådan et eller andet meget isoleret, hvis det giver mening. Kan I følge mig? Kan I følge mig? Rover incident er faktisk ikke et dumt bud. Sig det bare, fordi det, var sådan, det, det ved alle, hvad jeg er. Det er jeg alle kendt til. Øh, men så igen, det kan også være, at det er lidt mere TikTok-fænomen. Jeg føler også, at mange ældre mennesker har fundet ud af, hvem Broliver er igennem de her børrekopte øh, til Sahara-videoer her. Så den tager jeg nummer Næste årets sjoveste creator. Den er også svær, den her, fordi humor nok, er nok noget af det mest subjektive, du overhovedet kan finde. Øh, så, øh, så, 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 den er også svær. Den er ret svær. Men jeg vil have lov til at sige her, og den her, den er faktisk fucking underrated. Og den, her, den her, er den er der ikke nogen, der kommer til at nominere, tror jeg. Men Tobias taler. Jeg, jeg ved ikke, om I ved, hvem, hvem, det er. Men jeg synes bare, han laver, du ved, det er virkelig sådan brain dead humor lige til min smag. Ham her, ikke han, han er så fucking underrated. Det er, det er gode griner. Du ved sådan, det er bare, det er så... Det er overhovedet ikke særlig forrest, det her. Jeg synes, der er så meget TikTok-humor, hvor det er sådan, at jeg kan godt lave en viral TikTok, fordi jeg ved, hvad for en slags brain dip humor man egentlig skal lave. Men du ved, det her, det bliver bare lidt mere småkompleks, den her humor her, hvilket jeg synes er fucking nice. Du ved, det her, det er jo oprigtigt sjovt. Han er, han er oprigtigt grineren. Du ved, det er jo ikke, hvor man tager øh, dumme trends, eller du laver dumme parodier, eller sådan noget der. Du ved, det synes jeg, det er billigt sluppet. Det er sjovt, haha, men du ved, det her, det er jo, det er jo five head humor. Det er jo ligesom Brolyver. Men Brolyver, han, han er gået lidt mere væk fra sin, øh, sin, øh, sin, sin, sin ret øh, ristede Discord humor. Øh, til at være lidt mere sådan øh, mainstream likable, hvilket jeg også respekterer. Fordi det der, det der undergrunds øh, Discord humor der, det, det, er ikke, det er ikke fordi man kan komme så langt på det. Hesten er blevet student. <laughs> Præcis. God humor, ikke? Men han var Tobias taler ikke op. Det er bare hele vejen igennem god griner. Men var det så her ordsprog, sådan noget, man må ikke kaste med sten, når man bor i et glashus, eller græsset er altid grønnere på den anden side, og så, sådan noget. Problemet er lidt for mig, at jeg er begyndt at bruge, et som, som, ikke, som ikke rigtig er et, i ordsprog endnu, tror jeg. Nemlig ordsproget, op fra slap. <laughs> ja, altså jeg er simpelthen begyndt at bruge sut op fra slap på daglig tale, fordi jeg synes, den formulering, den dækker simpelthen så mange forskellige øh, problematikker, jeg møder i min hverdag. For eksempel skulle jeg læse op til en eksamen i et fag, jeg overhovedet ikke har fulgt med i, og så i stedet for at sige, at jeg var på bar grund, eller jeg skulle starte forfra, eller starte fra begyndelsen, så er jeg bare, at jeg skulle... Han ja, er så god så... til at waffle. Jamen egentlig hvis, hvis man kan se hans content, på lige at hoppe ind og dyrke 5-10 TikToks. Det er faktisk ret sjovt. Der er det også ret grinerende. Rasmus Jarlov, som sidder i Folketinget for det konservative folkeparti, han skrev et eller andet på Twitter, men det er sådan... Så er han også bare uh, trollet ind det, på Twitter. Der er en, dag, der hedder Christian, som der så svarer, bliver fortalt, at det ikke... Igen. Det, det tager lidt tid til igen der, men, men det er fucking grineren Og vel at mærke, hvis I ikke vidste så er det faktisk ham, der står bag profilen Baghyd TV, som har 31.000 følgere. Og det, er fucking brain dead content, mand. Roskilde Festivals overskud vil gå til Israels militær. Tak til alle de 100.000 unge, der støttede. Efter oversvømmelsen på Roskilde, Kisses Tissemand flød heldigvis ind i en 15-årig pisbund. Strømmer for stærkt til for at kise mit tår i øjnene. var ved, sådan, altså, okay, det er jo også det, man skal tage i mente. Som, kandidat til årets shows creator, så synes jeg jo også, det her, det godt kan være med under, ikke? Man kan nu fiske både tun og laks i vandbyen, på Roskilde Festival, og der er smuk havudsigt direkte på teltene. Du ved bare, altså, han, han laver det vist sammen med en kammerat, du ved. Men det synes jeg, det er en hidden gem, det der. Det er en hidden gem. Der er ikke nogen, der kommer til at nævne det der, der er ikke nogen, der kommer til at snakke om det. Men der vil jeg godt bruge mine 5 cents til at give Tobias øh, et, et shoutout der. Det er varmt. Der, der synes jeg, altså, det er sådan, han er op rigtig sjov, altså. Og du ved sådan lidt, det er ikke Forrest Humor. Det er bare sjov humor, ikke? Det kan vi lige, det kan vi lige. Så hvis han så minimum ikke bliver noveret, så forstår jeg det godt, fordi det er stadig sådan lidt undergrund. Men øh, det er ret gode griner. Er det Tobias Taler, som står for det? Han står for det sammen med en kammerat. Også Food creator. Der har jeg to gode bud. Jakob Jørsholm eller Pissegod Mad. Og jeg vil sige, Jakob Jørsholm, øh, altså han har simpelthen bare været konsistent. Han arbejder hårdt. Øh, der, kan, der, altså, der, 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 der kan ikke være nogen tvivl om, at det skal være den. Jeg vil da også sige, at Pissegod Mad, han fortjener også at blive nomineret. Øh, Big Chef også, synes jeg også. En af mine gode kammerater, der være, at jeg sidder og glæser hele vennekredsen. Men sådan er det. Også Parent Influencer. Prisen til Parent Influencer går til det seneste, det seneste års mest populære, inspirerende danske mor eller far-influencer på sociale medier. Der vil jeg jo sige, at min mor, hun, hun deler ret mange af mine ting inde på. Nej, faktisk Dingos mor. Dingos mor er ikke dum. Jeg, øh, jeg venter med Dingo på Facebook. Og han bliver altid tagget i post af hans mor fordi en smurt del af videoerne, så tager jeg ham på Facebook. Det vil jeg sige, det er valgt nok. Årets iværksætter. Prisen årets iværksætter går til den danske content creator, som det sidste år har imponeret og inspireret os med sin kreativitet, hårde arbejde i iværksætteri. Jo, men den er jo omkring under et år gammel, ikke? Så det vil jeg faktisk sige dingo med vininvesteren, Fordi han er med i det. De er så også ved at åbne en café og sådan noget der. Øh, årets beauty creator. Hvad siger vi der, chat? Hvad siger vi der? Hvis jeg nu skal glæde nogen for at komme i bukser. Ej, okay. beauty cat for Muse. Der vil jeg jo sige jo. Jeg har jo været altså jeg ved intet om beauty creators eller noget som helst. men jeg har været sted i et par uger i Malaysia sammen med Tiffany, som jeg var på hold med. Og hun laver sådan nogle beauty videoer og snakker om det. så det vil jeg sige, at det er det eneste oplyste bud jeg kan tage. hun er vist ret god til det. Hun har mange følgere kun på grund af det. Og der vil jeg sige at også beauty creator. Går, jeg vil sige at det fortjener, det er jo mest fortjent til dem, som virkelig kun laver sådan beauty ting, ikke? Dem, der virkelig går op i det. Indre skønhed og ydre skønhed. Der er jeg jo ret meget en indre skønhed. Det er jo, fordi jeg har så god personlighed, ikke? Top elsket Tiff. Så ved du hvad? Der kører vi lige en, en self-glazing til tiffen uh, Tiffany Victoria. Okay. og gennemført indhold. Hvad vil I sige der, chat? Hvad vil I sige der? Nu, nu, nu skriver jeg lige et bud her, om? Mark med hans udvikling. Jeg vil også sige, at altså, Kasper Mose har formået at opleve den søndergård tiktok hver dag i det sidste år. Jeg vil faktisk skrive uh, Søndergaard på den der. Fordi, jeg, jeg synes også, Mark han er en god kandidat, ikke? Men hvis man tænker på YouTube, man tænker på Twitch, du ved, man tænker bare alle uh, sådan content-aspekter blandet sammen. Så Sønder, for eksempel, han har lavet de der uh, stream med rappers. Han har uh, lavet en YouTube-video, i hvert fald en gang om ugen, uh, på main kanal vel og mærke, så er der også second-channel. Du ved, og der er bare en råd tråd igennem det hele, på nært på par dårlige mikrofoner. Så er det jo lidt, kan man sige, de samme videoer hver gang. Det, det er jo et mønster. Agtigt, men mindre det selvfølgelig er de der... Øh, han har stiftet Fesia Squad. Det kan godt være, at han har kopieret en opskrift fra udlandet, men, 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 men lige så vel, som hvis der er åbnet en restaurant, og de holder åben hver dag, og de skal være mad for folk, at de gør hver dag igennem et år, det er jo gennemført. Altså, at det ikke er sådan... Altså, for der er ikke, der er ikke særlig mange YouTubere der formår at så øh, levere punkt og prikke hver uge, eller hver dag, eller hvad fanden det er. Og du ved, hvis man også lige... Altså, og, fra, fra, en konsekvenser til en anden... Øh, bare det, kan man sige, med Sønderen også laver de der, han laver de der posters øh, nogle gange til projekter, om det er en stream eller YouTube-video. Der synes jeg faktisk, at det er, øh, det er faktisk ret valgt og så kører jeg den som gennemført indhold. Og brug af stemme, den er også lidt mærkelig, den her. Øh, jeg vil sige, hvis der er noget, noget jeg sådan, skulle være i nærheden af at blive nomineret i, så øh, vil det jo nok være øh, Psykiatrifonden og så det her, ikke? Men årets brug af stemme... Jeg, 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 gider ikke at nominere mig selv. Det, det er, det, det, er simpelthen for ligeglad til. Så det lader jeg være med. Men jeg synes, hvis folk skulle bruge stemme på et eller andet, og de gerne vil nominere mig et eller andet, så skulle det nok være den her. Øhm, fordi at være årets til et eller andet, du ved, det handler bare om, hvor meget... Ved, så heller kunne gøre en rigtig forskel, ikke? Det er varmt. Silas, stop snus! Faktisk ikke dum bud, faktisk ikke dum bud. Den har jeg også set, han har været i gang med længe. Jeg vil også mene, det er nogen, der som ligesom har gjort en real forskel. Og det er alt fra at snakke omkring øh, psykiske ting, være åben omkring tabuer. For eksempel Silas med, øh, med, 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 stop snus. Bare skriv dig selv. Hvis jeg bliver nomineret, så bliver jeg nomineret. Så jeg har ikke brug for at skrive mig selv. Og jeg, jeg vil hellere give shout-out til dem, som ikke man, man måske ikke lige tænker over. Giver det mening? Silas. Stop. Eller øh, snu stop. Den, den er faktisk ikke dum. Øh, det, det er... Øh, altså selvom jeg snakker om, øh, at man vaper alt for lidt og sådan noget der. Mængden af øh, unge mennesker, der, der bruger tobakprodukter, er øh, simpelthen alt, alt, alt for høj. Øh, og det kommer til at have så store øh, konsekvenser for folkesundheden. Så at der, øh, der er der en der går frem og så øh, ligesom øh, foretaler for, at man ligesom lige skal steppe ned, stoppe med at snooze. Så øh, den synes jeg, den er valgt lidt nok. Årets bror stemme, Silas, den synes jeg, den er god. Han fortjener i hvert fald nominering. 100%. Årets gamer. Hvad tænker vi der, til Hvad tænker vi der? Og, og der er jeg bare nødt til at sige en gang, øh, der har været alt for meget... Øh, der var, der var, jeg tror, det var fire ud af fem, der var twitch tumer sidste år. Det ligger jo ud af er det ikke rigtigt? Eskild Søndergaard, han er heller ikke gamer. Nej, men Evie, altså, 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 jeg synes heller ikke, at Søndergaard, han kan gå under definition som gamer. Jeg vil jo, altså, igen, det skal, jeg synes, det skal gå til en, der er dedikeret gamer, ikke? lige som årets TikToker skal også gå til en, som faktisk laver TikTok som fokus. Altså, Sønder kunne jo også godt blive årets TikToker, fordi han er da også en af dem, der puller fuck mange visninger, ikke? Men, men det vil da også være fuldstændig åndssvagt, for der ikke er ikke nogen, der ser Sønder som TikToker. Giver det mening? Æ, så, årets gamer, der vil jeg sige, kom keen. 100% fortjent. Øh, Johnny Gade Gaming også et godt bud, men jeg synes, øh, nu, nu er det ikke fordi, jeg ser hverken Johnnys videoer eller Comkeens videoer, så jeg skal ikke sidde og kloge mig på det, men, men jeg ved, at Comkeen, han laver videoer til unge, nok også særligt børn, øh, men, men han bruger gaming som en måde at formidle underholdning på, du ved. Hvor jeg mere, du ved, Johnnys er måske lidt mere, du ved, lidt streamer du ved, der sidder du bare og hygger med en kamera, og der sidder du og ser noget, en en times lang gameplay. Hvor Comkeens videoer, du ved, de er sådan lidt mere skruet sammen til at være et samlet produkt, hvor at øh, øh, Johnny han redigerer jo vist ikke sine gamevideoer sådan noget der. Du ved, så t -t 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 der vil jeg bare have skulle hellere give den til, uh, til Com Jeg ser jo ikke Johnny Gade som, som, en, som en kæmpe dedikeret gamer. Det gør jeg med Kom for eksempel. Så der vil jeg give den samme. Også fordi der var slet ikke nogen YouTuber nomineret sidste år. Så den synes jeg Kom uh, har fortjent. Alright. Årets upcoming creator. Der tror jeg ikke, vi kan være i tvivl om, men fuck det kan være. Det, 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 det er der simpelthen ikke nogen tvivl om. Øh, Nomi og Loke. Hør her. Jeg kan lige Nomi og Loke, drengene. Men, men Nomi Nej, jeg tror så Nomi, jeg ved ikke, hvor lang tid han har, øh, han, han, han har lavet TikTok og, øh, og YouTube og sådan noget der. Men, men de har jo lavet det i flere år. Broly har kun været i gang i et år. Han har lavet Sahara, og han har lavet øh, gåturen. Det har han lavet inden for de sidste øh, 12 måneder. Jeg er ked af at sige det, men, men Nomi og Loke, de, de har potentiale til årets YouTuber. Det er egentlig med, fordi det, de laver, det er nice, eller årets TikTok og sådan noget der. Men, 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 jeg kan ind, på ingen måde se dem som årets upcoming. Fordi der er jo ikke noget upcoming. De er jo allerede deroppe, giver det mening. Måske ikke så meget Nomi. Logan er i hvert fald deroppe af. Øh, Nomi, alo, Loke, har sådan ret... Øh. Ret etableret, tror jeg. Grower up, præcis. Øhm, det her, det er altså... årets opkommende creator er i min optik en person, som inden for de sidste 12 måneder er mm. gået fra fucking zero til hero, ikke? Altså, og hvem der har størst potentiale? Broliver. Han har så meget potentiale, fordi han, han laver unikt indhold. En ting er de der projekter, en anden ting er, at han har lidt sådan en videnskabelig, sjov øh, take på nogle ting og sådan noget der. Øhm, Broliver er et fucking godt, frisk pus til dansk YouTube. Årets YouTuber. Det må jo enten være Prødt eller Sønder. Enten eller. Sønder har uploadet han, er, han har oplevet en, en solid main video øh, hver uge i et års tid. Siden basically siden sidste simmerprisen. Du fandt ikke sønder, sorry. Jeg ser heller ikke sønders videoer, men, men, men det vil være et ærligt take. Altså, altså, jeg tror, jeg har set flere Nomi og Logi videoer. Øh, så, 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 så den vil jeg også godt kunne nominere. Øh, og det synes jeg, de har fortjent. Fordi det, de laver på YouTube lige nu, det er fucking nice. Jeg synes, Nomi og vlogs, de bare... Nu for eksempel, nu så jeg, at de lavede, øh, de lavede sådan en video for Ross her forleden. Du ved, hvad det Jeg siger noget af dem her. Velkommen til episode 2. De løber bare rundt og vlogger Velkommen. lidt, har håndholdt kamera. Han kommer i to. Det er nice. Så er der lige sådan en Ross her. Det jeg synes, der er charme med her, det er, jeg synes, de er pisse gode til at vlogge. De, det, er, det er god storytelling, hvis man sidder og tænker over det. Øhm. han vil bare gerne lægge billeder op, hvor han lige får sig en, øh, en mokaj i et glas. Og så har skjort på varmt. Jeg synes, Gamer Mikkel uironisk fortjener den her. Ingen filter på Mikkel. Jamen chat, sig hvad I vil, sig hvad I vil. Så, øh, så nominerer jeg en eller anden øh, tøs med fucking øh, store babser af. Alright. Årets TikToker. Den synes jeg er fucking svær, det her. Fordi at... Øh, jeg vil sige, William Bry, han har fat i en lang end, ikke? Han er, altså, han har fundet noget, der virker. Og det er jo ikke noget, andre laver end ham. Og hvis andre laver den ham, ham, eksempel mig, der har lavet en, en, en mini-pavdi, så bliver man bare slagtet for det. Altså, manden, han har taget patent på den slags content, ikke? Du ved, sådan lidt... Jeg elsker, jeg elsker, det for mærkeligt, drengene. Øh, men, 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 det er jo ikke i den forstand, sådan, kan man sige, original. Det er jo meget af det, meget af det, det, er bare sådan lidt oversatte koncepter osv. Og, og så, øh, så bruge tal i Snapchat-filter. Det er heller ikke, fordi det er mest originale i verden. Men bro, manden, han er bare sådan, du ved, han, han har bare en sjov aura. Forstår jeg hvad jeg mener? Du ved sådan, manden er bare til stede, og han er grineren. Hej, hej, alle sammen. Værner her. Jeg har netop været <laughs> ude og spille motionsbold med mine dejlige gamle kammerater ude fra Rødovre. Jeg spiller ude i boldklubben af Varta, hvor vi spiller motionsfodbold hver lørdag. Det er... Hvorfor går han over i Arne Nukkegren? Det er simpelthen så hyggeligt at se de gamle drenge, man hyggede sig sådan med i gymnasiet i sin tid. Vi, nogle af os, er blevet lidt tykke og har fået lidt ekstra på siden. Derfor har vi startet det her. Griner. Okay, William Bryg, hvad er det? Den er faktisk øh, Loki. Det, det er med at push underdogs her. Det er for mærkeligt. Jeg er 100 på, at de bliver nomineret. Øh, ingen tvivl der. Årets Twitch streamer. Ej, jeg må også sige Søndergaard. Det der er uden tvivl der. Der uden tvivl der. Der har han simpelthen bare... Øh... jeg har ikke streamet lige så meget i år. Det skal være et om. Det gør faktisk heller ikke sidste år. Men øh, årets Twitch streamer der. Kreativ, ja. Arbejde som ja. Underholdende, ja. Inspirerende, ja. Yeah. Samme populær dansk Twitch-kanal. Enig. Nu det er det Underdog. Altså, der er nogle af dem, hvor jeg synes, det er, sådan, det er op til debat, du ved. Men sådan årets twitch det, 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 kan næsten ikke være anderledes. Årets content creator. Jeg vil faktisk sige... Øh, altså, der vil jeg også bare sige sønder igen. Altså, nu er jeg selv streamer, youtuber, bruger TikTok også, alt det der andet. Øh, og en ting er, at man bare er youtuber. Og en anden ting er, at, at man både laver YouTube-videoer ugeligt, du streamer, og du kører TikTok og sådan noget der. Det kan godt være, at man har, man har det helt hold til at hjælpe sig med det. Men stadigvæk, at man kan køre alle ting der. Altså, plus, man skal, eller, man, skal ikke, man skal også lige have mand, han har kørt en bachelor oveni. Øh, mængden af, af, af folk fra min YouTube-generation, som er droppet ud af gymnasiet, eller som ikke har valgt at færdiggøre et eller andet. Øh, jeg har bare ikke valgt at starte på noget, for eksempel. Men at man ikke har valgt at færdiggøre sådan noget som gymnasiet, som er fucking noget af det mest easy i verden, fordi man gerne vil være fuldtid på Instagram eller YouTube. Det er jo fucking sløjt. Du kan jo godt gøre begge ting, øh, Så at manden han har kørt de tre platforme til uh, Manifik, uh, samtidig med, altså det, uh, hands down, det må man respektere. Det må jeg respektere. Det pens who you are. Ikke alle har det lidt med gym. Nå, no, nej, nej. Men altså, hvis du dropper ud af de gymnasie for at lave fuldtid på YouTube, så dropper du ud, fordi du hellere vil noget andet, der er sjovere. Giver det mening?